så ved jeg, så skal jeg spille en masse Valgames, og mappet er Turbulence, og ja, vi lægger lige til vores rute, som er derovre, og jeg har en lille topic at snakke om, det er en meget lille topic, så jeg kommer nok bare til at fokusere mest på gameplayet, og se om vi kan få et godt game ud af det, men yes. Nice. Fuck, vi fik godt armor der. Men ja, jeg vil gerne tale om mit upload schema. Shit. De har højst sandsynligt våben, dem der. Ja, men han er våben, han vil bare chase mig. Crap. Der er 2, der går min vej, mand. No kæft. Det er irriterende. Men hvis jeg lige kan få et våben heroppe i den her chest, hvor der fuck er den? Jeg tænker lige, vi tager ham her for... Så vi får ham ud af gamet, sådan der. Fik vi ham ud af gamet, så er vi bare mindre personer, så det er dejligt. Men ja, mit upload-skema, det bliver sådan, at jeg kommer højst sandsynligt til at optage hver dag. Og nu tænker jeg, højst sandsynligt, hvad fuck snakker du om, Alexander? Du er da helt væk. Enten optager man hver dag, eller så optager man ikke hver dag. Og sådan er det, og det skulle jeg... Men ja, mit YouTube, det er sådan pretty fucked lige i øjeblikket. Sådan, når jeg uploader en video, står der, den behandler i 133 minutter. Det er i år. Altså, det tager mig 190 minutter at optage. Eller, ikke optage, hvad hedder det? Sætte det på YouTube. Men det har jeg ikke noget imod, det er helt fint. Men så når den så er færdig med det hele, og med at rendere, og jeg har lagt den ind, så står der, når den, hvis I kender det, så står der behandler. Og så er det her, det mega. Så er det her, det fucked up sker. Den vælger simpelthen at stå i, jeg ved ikke, i går stod den måske en time eller sådan noget på 95 minutter. Nej, på 95% uploadet. Og den gad ikke komme videre. Det var... Så droppede jeg det med. Så nogle gange, der sker det bare, og det er sådan... Det pisser mig sådan set af. Det er sådan der. Og lige nu, jeg kan også sige, at jeg øver mig på, hvad hedder det, at bruge tastaturet sådan 1-9, for det er pretty lort til. Så jeg håber, I kan holde ud af, det går også lidt langsomt med at sætte tingene i orden. Men ja, det er sådan lidt det, jeg vil snakke om. Shit. Okay, det lyder som om, det kommer sådan meget tæt. Det lyder som om, det går sådan rimelig tæt på. Men jeg tror, det kommer sådan hernede fra. Jeg ved godt, der er en tattoo dernede i den der labyrintagtige ting, men jeg kan aldrig komme op igen. Så jeg tror bare, jeg vælger at lade være. Der er nogen, der bager det her. Tim. Bro. Okay. Nice. Okay, jeg lader lidt gabbel, og så går vi frem her. Så, bus. Så tror vi går hver for sygt, så det er bare helt der, ikke? Det er dejligt, at lige åbne den kiste der. Det var bare ikke så fedt. Det var en dør for damage. Den er ikke godt, fedt, nej. Sådan. Der.
Okay, vi ser den ikke. Okay, undskyld for skatforstyrrende, men for fuck's sake. Jeg må ikke synes, at han skal ud, så vi synes, at det er tid med. Vi fik ham. Så, væk. Okay, kan vi lige få ham med? Jeg har lukket den. Den stok jeg virkelig til. Holy moly. Men jeg tænker bare, at vi tager ham her ud nu. Selvom han hjælper os med at tage det team ud. Men det er lige meget. Så er vi mindre. Men mindre er altid bedre. Okay, jeg tror, jeg skal lige spise. Ellers så det er virkelig godt. Vi har kun 5 arrows. Kom han skal ikke. Okay, jeg tror ikke han spiser. Han burde være pretty low. Holy shit. Okay, vi tror mig ud. Super. Så nu lever vi. Okay, vi chopper det. Vi løber op til bundegård. Så er det en gang med det først. Ja. Hvis vi følger med, og ja, en chance bare ikke at løbe, så løber vi op på bundegården. Og så choke pointer vi den. Okay, jeg tror lige, jeg skriver til ham der stadig er live. Den sidste, der ikke er med for det team, og han lige vil team mod det der team, for det er helt klart. Okay, vi choke pointer dem her. Der er 3-man's team. Okay, lad os lige se, hvad han svarer til det. Okay, jeg tror, vi choke pointer dem her, den er bedre. Okay, nødt til at komme herop og så hoppe herhen. Jeg tænker, vi choke pointer dem her, hvis de kommer. Okay. Okay, vi smider en ud af det. Vi har kun 6 arrows, vi kan ikke tage det 10 minutter. Men der crotten kan vi lige hernede til. Det er sådan her godt. Jeg tror vi... Hvis han der har med teamen også, tror jeg godt vi kan tage ham til det der team ud. Okay, det lyder fuck her. Det kan være den der. What the fuck? Men jeg tror bare, jeg lige nu løber jeg bare i F5, så hvis de kommer, kan jeg bare løbe tilbage. Men hvis vi kan tage det 3 med simpelthen, vil det være fucking legend. Ups, som jeg bare fik. Okay, var der ikke just derovre? Nej, det var bare skov. Okay, vi kunne også choke point mod på båden der. Det var ikke rigtig choke point det.
Bare rot, og så slå dem ud igen. Men vi løber direkte op til laden igen, hvis vi ser. Der er det. Nej. Det. Okay, vi løber op på et chokepoint om her. Holy shit. Ej, den her. Træmaskine. God dang it. Okay, jeg tror godt, jeg vil kunne tage den ud. Kan jeg høre den herovre? Det ved jeg ikke, men vi gemmer os herinde, og hvis de ikke kommer, jeg går et øjeblik ned herfra, så tager jeg ikke noget der time. Kan jeg også lige høre, når de kommer. Når de åbner den. Så. Så går jeg ikke til det. Okay. Blonde hair, blue eyes that'll make you faint on sight, but she looks like trouble. Her lips so kissable and poisonous. Okay, jeg vil også se, om vi kan få dem til at med, og jeg kan fucking få mig Gwennegaard her på. Okay, jeg har den til på. Jeg ser lidt på, hvad Gwennegaard. Okay, så her. Det skal jeg til den højre. Dansk. Eller det står dansk. Gwennegaard. Okay. Ja, det skulle rigtig come to the farm. And kill. Hvor mange arrows har det godt? Vi har 18 arrows. Godt, men det er ikke særlig godt. Hey, hi guys. What up, guys? That's why I killed him. Hello, my friend. She got me low. Okay, jeg tror ikke, det her chokepoint virker så godt. Okay, det er... Men... jeg ramte ham der. Men jeg tror til den her video med alligevel. Men ja, tak fordi I så med alle sammen. I ses i næste video. Hej.